Hvad så YouTube? I dag sidder vi inde på Hypixel, og vi skal bare spille noget mere Skywars. I dag bliver det nogle mega... Der. Vi ses derinde. Så er der 10 sekunder til det begynder, så det er jo bare fedt. Og for alle mulige vilde ting. Ikke noget godt armor. Det er lidt rip. Og ikke nogen blocks. Det er også rip. Ja, alt er rip. Rip mit liv, alt det der jo. Ned med ham. Kan ramme ham en gang til? Det kan jeg selvfølgelig ikke. Godt, nej, det kan jeg ikke. Kom her, kom her. 1,1. Fuck. 4 liv. Au. Au, lige nu. Fanden har man boks? Jeg har selv boks. Ej, hvor er det rip. Der er en brie. Yep. Hehe. Så vi kan bare gå videre rundt. Jo, der er lige en hernede. En der, om han er stacked eller ej. Han er rimelig stacked, men han er liv, så det er fint. Ram så. Nej! Så tager han alle tingene. Oh my god, hvor en tæt. Jeg løber ned og nakker ham. La, jeg tager alle dine ting. Jeg tager Enderpearls. Alt det, jeg ikke kan bruge, fordi jeg dør lige om lidt. Oh my god, hvor jeg tænder på. Hvad var det? Så kom der lige en flyvende fra himlen og nakkede ham. Lige præcis. Har vi de to tokker til? Nej, det er ham, der tager en ting. Gider jeg overhovedet prøve at redde ham, så han vil dø. Det er det bedste, hvis han vil dø. Kom her, kukinar. Ud med dig. Hvad skal der ske? Haha, killscene. Det var et godt killscene, vil jeg sige. Hvis jeg havde haft Enderpearl, så havde jeg nok gået efter dem. Dræb ham der ninjaen, eller hvad han hedder. Jeg ved godt, du Enderpearl siger en ko. Det er godt lavet det der. Som jeg hellere siger, jeg vil. Fuck. What? Wir haben... Sådan. Ej, hvor er det irriterende der.
Go for it. Hvor er en klam? Hvor er en klam? Det var bare et helt hold. Fik ikke dræbt en hel del af dem. Vi ses ind i næste game. Så er vi tilbage igen. Og vi spiller den samme bane, som vi spillede før. Så det er jo nice. Så må vi håbe, vi får en anden team, der ikke bare tager alle vores ting. Det er edderhak med irriterende, når man der egentlig... Nej, hey, skal jeg have alle ting? Dejligt, hva'? Hvor fanden er alle kisterne henne? Ej, hvor er jeg dum. Nej, det er en dårlig kiste der. Det er en rigtig dårlig kiste. Det er sådan lidt nederen. Er der ikke nogen, der tager den indflyvning? Vi bliver rushed af ham derovre. Check up is hacking. Region. Lige præcis. Oh my god. Vi tager lige en til. Vi ses i næste. Sådan YouTube. Nu er vi i det aller sidste game. Så vinder vi. Det regner jeg bare med, at vi vinder. Eller jeg vinder. Mit hold gør nok ikke det store, fordi de er lort. Og nogle gange kan være heldig at få et godt team. Det er sjældent. Sker. Så når det så endelig sker, så det er du selv, så det er luksus. Det ved jeg ikke have. Okay, nogle blocks. Nej, det har vi ikke. Så må vi regne med, at vores team gør det. Ja, du kan så ikke ramme. Nej, så tager han med kill. Oh my god, hvor er han irriterende ham der. How the fuck ramte jeg mig selv? Okay, jeg ramte mig selv, fordi jeg ramte ham der foran, og så rejectede den ind i mig, eller hvis det er det der, hvis det virkelig det sker. Det er så irriterende, når man ikke har nogen blocks, man løber rundt, og der er ikke noget træ, så man kan ikke gøre. Der er en, der bygger over, eller næsten over. Så røg han ud over. Byg noget helt over for hende. Build over. Mate, build over. Going in. Han skal dø, ja. Så går vi går bare. Der. Dø. Sidste, hvor blev han af? Nej, så får han mig. Oh my god. Vi ses YouTube.